Goddag. Ja, ja, jeg har, det er sådan Asmi det her, og jeg har fået et spørgsmål. Ja, det er rigtigt. Og ham jeg har fået et spørgsmål fra, hans navn, han det her, det her, Emil Peto Able. Han bruger nok le. Nå, han har spurgt, vil du være partner med mig? Ej, han har bare skrevet, vil du være partner? Det er da et sjovt spørgsmål. Og det er ikke et sjovt spørgsmål. Det er godt nok et sjovt spørgsmål. Men jeg tror, jeg vil sige, ja, det vil jeg gerne. Og hvis I hjælper med, så vil jeg gerne. Og farvel. Til en anden gang. Farvel. Farvel nu. Skal jeg sige farvel. Farvel.